Du lytter til podcasten Slut med Tabu, en podcast, der har til formål at gøre op med nogle af de her sejlivede fordomme, der er om sexbranchen, og så også gøre det mere normalt at bruge sexlegetøj. Og Pernille, til at starte med, så skal jeg jo nok indrømme over for dig, at jeg ved ikke synderligt meget om sexlegetøj. Det kan godt være, at jeg måske fik det til at fremstå, som om jeg var lidt mere fri og frejdig, end jeg var i virkeligheden, men jeg er faktisk måske lidt konservativ. Jeg har brugt meget lidt sexlegetøj i mit liv. Så når vi sidder herovre for hinanden med 2 mikrofoner, så kan man godt sige, at du er nok eksperten. Jeg er lidt ham, der er den dumme, der stiller dumme spørgsmål. Men jeg håber, det er okay med dig. Det er det i hvert fald. Okay. Men ja, som sagt, du ved jo ret meget om sexlegetøj, fordi når vi lige kigger os omkring her, hvor vi sidder med vores mikrofoner, vores lille hjemmelavede studie her, så det er et lidt sjovt sted med sjove ting rundt omkring os. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvor sidder vi henne nu? Ja, altså vi sidder jo faktisk nede på vores lager i Tys, som jo er en sexshop, hvor at vi jo, ja, som sagt, sælger sexlegetøj, men vi er faktisk også Danmarks ældste sexshop. Og lige nu sidder vi jo faktisk blandt en masse forskellige, både dildoer, vibratorer og flashlights. Ja, det skal jeg lige love for. Altså, der har aldrig været så mange kvinder, der kigger på en gang. Jeg er selvfølgelig vant til det, så jeg bliver ikke lige så distraheret af det. Jeg tror, man vender sig nok til det efterhånden. Men hernede under jeres sexlegetøjsbutik i Aarhus på Paradisgade, eller Tys, altså det er ret stort lager, I har hernede med rækker efter rækker med alle mulige ting, som jeg ikke kender til, men som jeg forhåbentlig bliver klogere på undervejs, og som lytterne forhåbentlig også kan blive klogere på undervejs i den her podcast. Ja. Pernille, faktisk, jeg tror ikke, jeg fik introduceret dig ordentligt, men du vil ikke lige sige, Pernille, hvem er du egentlig? Ja, hvem er jeg? Jamen, jeg hedder Pernille Louise Lenskjold, og jeg er 31, og er jo så medejer af den her sexshop, der hedder Tys, eller alt Tys. Vi har går egentlig under begge navne. Vi ændrede det egentlig lidt til Tys, også fordi de kaldte vi det selv, og det er noget nemmere at sige. Og jeg hedder Lukas Bjerg, og jeg ved overhovedet ikke rigtig noget om sexlegetøj, men noget jeg ved noget om, det er så lyd, om podcast, og det her med at sidde over for en mikrofon. Så det er også det, jeg måske kan hjælpe jer lidt med. Det er simpelthen at få det her budskab lidt ud om fordomme, tabu og sexlegetøj. Vi har som sagt valgt at kalde den for Slut med Tabu, simpelthen fordi vi gerne vil gøre op med nogle tabuer, nogle fordomme om sexlegetøj, og simpelthen gøre det lidt mere normalt, det her med at snakke om sexlegetøj, om brugen af sexlegetøj. Og så også, i og med at du ved ret meget om det, så kan vi forhåbentlig også guide folk til at bruge sexlegetøj lidt bedre. Må jeg ikke starte med at spørge dig, det her med at bruge sexlegetøj, hvorfor overhovedet det? Hvad er formålet med det? Altså, der er selvfølgelig utroligt mange fordele ved det. Også, der er også mange, der tænker, om jeg har jo en kæreste, hvorfor skal jeg så bruge sexlegetøj? Men det handler jo heller ikke bare om, at man skal få en større nydelse, eller jo, det gør det jo selvfølgelig også, men det handler også lige så meget at lære sin egen krop at kende. For hvis man jævnligt bruger sexlegetøj, også særligt når man er i et parforhold, jamen, så lærer du også din egen krop meget bedre at kende. Du vil også have meget nemmere ved at få en orgasme, for det der jo egentlig tit og ofte sker, også særligt vi kvinder har sindssygt svært ved at få en orgasme. Og det er simpelthen fordi, vi ikke kan finde ud af at slappe af. Det er den der kontrol der skal slippes, og den lærer du bare ikke at kende, hvis det er, du ikke kender din krop. Og det kan godt være, at man tænker, jamen det gør jeg da. Men jeg tror, jeg vil skyde på 8 ud af 10 kvinder. Det gør de ikke. Okay. Og det er først noget, man finder ud af, når man bruger det. Men du frigiver jo også bare en masse endorfiner, som gør, at man er meget gladere i hverdagen. Man kan overskue flere ting, fordi det nedsætter jo stress, og det styrker dit immunforsvar. Og der er jo mange undersøgelser, der viser, at du faktisk kan leve længere ved regelmæssige orgasmer. Okay, så der er rimelig mange fordele ved faktisk at bruge sexlegetøj. Det er der. Men alligevel så er det stadig tabuiseret. Altså det ved jeg jo for mig selv. Jeg har i hvert fald lidt svært ved at snakke om sexlegetøj. Altså sammen med venner, med nære bekendte. Nærmest med mig selv også. Altså jeg synes, det er lidt ubehageligt at snakke om. Og det er du også blevet konfronteret med, fordi her for ikke så lang tid siden, der var du med i et tv-program også. TV2, de lavede et indslag, der hed Face din fordom. Og hvad var det, du oplevede med dem der? Ja, det var faktisk nogle helt andre fordomme, end jeg havde regnet med, at der kom frem, vil jeg så sige. For det var utrolig meget omkring påklædning.
Og at man selvfølgelig, når man arbejder i den her branche, så går man udfordrende klædt og går i lak og læder og små kjoler og lange røde negle og rød læbestift og sort makeup. Men sådan var det måske også engang. Og sådan har det nok også været på for eksempel, nogle af de der måske lidt snuskede steder, eller noget, der er sådan lidt anderledes. Men det er i hvert fald ikke sådan, det er hos. Sådan er det i hvert fald slet ikke hos os. Det er simpelthen så normalt, men jeg tror, vi alle sammen har nogle fordomme omkring det. Det havde det også selv. Og ham journalisten, der var der, han havde jo også en masse fordomme med, men jeg kan også forstå på dig, at altså, I langt fra kommer omkring dem alle sammen. Så 100%. Det er nok også derfor, at den her podcast, den har vi valgt at søsætte nu her, fordi vi tænker, at det kunne være fedt faktisk at snakke om de her mange fordomme, der er, for simpelthen at komme dem til livs, og for simpelthen at gøre det mere normalt at bruge sexlegetøj for alle. Så hvad tænker du om det? Skal vi ikke bare kaste os ud i det her første afsnit, som simpelthen kommer til at handle om overordnet set de her klassiske fordomme, der er? Jo, det synes jeg. Pernille, når du står hernede i jeres sexlegetøjsbutik her i Aarhus, og arbejder dagen ud og dagen ind med sexlegetøj, og møder mange kunder, så tænker jeg også, at du møder ret mange fordomme i løbet af din dag. Måske ikke fra kunderne, men så måske også fra alle mulige omkring dig. Folk, der ikke rigtig forstår alt det her. Til at starte med, kunne jeg godt tænke mig at høre, hvilke typer kunder er det egentlig, I får her? Fordi min fordom, den er måske ikke umiddelbart, jamen altså det er de her gamle, snuskede, klamme personer, der kommer ind og skal have et eller andet ulækkert. Men hvem er det reelt, der kommer her? Ja, og den person kommer faktisk aldrig nogensinde. Nå. Og det var nok også en af de ting, det havde jeg måske også selv lidt som en fordom til at starte med, men det er faktisk helt, altså nu siger jeg helt almindelige personer, det lyder måske også lidt mærkeligt, men altså det er jo her fra Danmark, vi har virkelig mange, altså ægtepar også, der er de der 50-60 plus, dem har vi faktisk rigtig mange af, og det kommer egentlig sådan lidt bag på mig på en måde. Og så har vi selvfølgelig også en masse unge mennesker, og det er egentlig meget blandet, vil jeg sige, hvad vi har, men det er præcis de samme mennesker, som du møder, når du er nede i Føtex. Ja, altså nu har jeg jo været her et par gange nu, når vi har snakket om, hvordan den her podcast den skal udformes. Altså, de 2 møder, jeg har haft med kunder i butikken indtil videre, det har i dag været en, nu skal jeg nok lade med at udlevere folk på den måde, der kommer ind, men lad os sige en ældre herre, der kunne ligne min far, der kom ind og sagde, at han skulle lede efter en sjov gave, han kunne drille sin søster med. og på den tidspunkt, der var jeg også inde, hvor der var 2 unge knægte, yngre end mig, som også var inde og stod og knækkede lidt over et hjørne, og så smuttede igen. Er det også de typer, du ser her? Ja, det er det helt bestemt, og det er faktisk også lidt sjovt, at du lige siger, i forhold til det her med gaver, for vi sælger jo sindssygt mange gaver, virkelig. Og vi har også rigtig mange unge fyre, og det er faktisk typisk det mandlige publikum, som er en lille smule nervøse, og er en lille smule bange for det her på en måde, og det er også typisk dem, der sådan siger, jeg skal lige købe en gave, eller jeg skal lige spørge for en ven, hvor man jo udmærket godt ved, at det ikke har noget med ven at gøre. De tør bare ikke. Hvor at, der synes jeg, kvinderne, de er sgu meget mere sådan frigjorte omkring det på en eller anden måde. Og der er ikke noget flovt, og der er ikke nogen, der står og er bange for os at sige, at de skal have en vibrator eller en dildo. Okay, så ham herren, som jeg for eksempel så i dag, der sagde, at han skulle ind og købe en gave til sin søster, han skulle drille med, det var måske at pynte lidt på historien, eller hvad? Nej, fordi jeg vil sige, det tror jeg faktisk ikke. Ikke når det når en vis alder. Jeg tror også, at nu ældre man bliver, nu mindre fordom har man også om ting. Altså, så tager man sgu lidt lettere på tingene, og så er man ikke så bange for det. Der med de der yngre publikum, de der unge fyre, de tør sgu ikke lige helt at så gå ind og sige, at de skal købe en flashlight eller et eller andet. Jeg tror, de er bange for, hvad jeg tænker omkring dem. Når du så op ved disken og kigger på dem og med sådan et nedladende blik, eller hvad? Det gør jeg aldrig. Aldrig nogensinde. Jeg føler i hvert fald også selv, at jeg er utrolig god til lige at få snakket dem ned, og få snakket, at det er normalt. Men jeg er nok også ret god til lige sådan at lure personerne, og hvem det er. Nu har jeg så også kørt og rådgivet rigtig mange virksomheder i online markedsføring i mange år, så jeg har mødt mange mennesker, snakket med rigtig mange mennesker. Og der lærer man jo selvfølgelig også meget af det her med ens situationsfornemmelse og fornemmelsen af personen og afdække deres behov.
Det lærer man som regel med tiden, og det er jo selvfølgelig noget af det, som jeg kan bruge rigtig meget i dagligdagen her i hvert fald. Ja. Sådan alle føler sig sådan godt behandlet og føler, at der ikke er nogen, der har peget fingre af dem. Men okay, så hvis den her fordom om, at det er sådan de der lidt snuskede typer, der kommer ind, den ligesom er skudt ned. Det er en hver, der kommer herind. Både mænd og kvinder, og unge og gamle. Hvorfor... Nej, lad mig spørge på den her måde. Er det så stadig ikke tabuiseret, det her med at gå ind og købe sexlegetøj? Ja, og det er det jo et eller andet sted, desværre. Fordi der er jo mange, der sådan alligevel kommer ind, og så, det har virkelig taget mig sammen til at komme herind, eller jeg skal lige se, om der overhovedet er nogen, der kan genkende mig, inden at jeg går ud af butikken, eller ind i butikken, hvor jeg tænker sådan, hvad skulle der være flov for det? Altså, naboen gør det jo også. Men tror de så på det, hvis du siger det til dem? Ja, det gør de faktisk. Men det er jo også det, jeg har aldrig oplevet, at der er nogen, der er gået herfra og har sagt, jeg føler faktisk stadigvæk, at det er lidt ubehageligt at gå her, eller jeg føler stadigvæk, at jeg skal være lidt hemmelig omkring det. Der får jeg faktisk altid at vide, Gud, det var egentlig ikke så slemt, og du har overhovedet ikke skræmt mig. Det var godt, det gik herind. Den får jeg faktisk rigtig tit, så det synes jeg jo er dejligt, at man kan vende den. Men det kræver jo selvfølgelig også, at de lige tager, nu siger jeg modet, men tager i hvert fald skridtet til at så gå ind ad døren. Okay, men så dem, der så kommer ind, de kan så godt blive omvendt. Det bliver de så åbenbart ret ofte. Det gør de. Altid. Jeg har aldrig oplevet andet. Hvad så med dem, du møder ude i din dagligdag, altså dine venner, din familie, dine kammerater, dem, du mødes med på gaden i supermarkedet? Altså, hvad er den her sådan klassiske fordom, du møder, hvis du fortæller folk, at du arbejder og ejer en sexlegetøjsbutik? Jeg har overhovedet ikke mødt nogen fordomme. Er det? Ja. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg har faktisk haft sådan lidt en barriere og tænkt, hvad tænker de nu om mig? Tænker de nu, at det har noget med, du ved, porno at gøre, eller det har noget med et eller andet seksuel undertone? Men alle synes faktisk bare, at det skal være så fedt, og det må også bare være en mega fed branche, og du møder garanteret vildt mange sjove mennesker, og du har sikkert et vildt sjov hverdag. Og så står jeg sådan og tænker, Gud, er det egentlig det folk, de tænker? Fordi jeg synes jo ikke, at det har noget med hverken porno eller nogen som helst seksuel, og der er jo ikke noget flovt i det overhovedet. Men du ved, folk, de har bare nemt ved at stemple en, og har nemt ved at komme med de her fordomme. Så et eller andet sted synes jeg faktisk, at det er mega fedt, at alle bare synes, at det er pissefedt og sejt gået, og den måde, som man selvfølgelig også får det omtalt omkring, også i medierne generelt, fordi det er bare mega interessant, det her emne, så vi får tit taget interviews og sådan noget. Og der føler jeg også, at jeg får drejet det på en måde, så det bliver lidt mere normalt. Så jeg har faktisk kun mødt sådan positivt omkring det. Men det bliver også meget godt, men det betyder vel også bare, at der så derfor kan de jo selvfølgelig godt tænke det. Tænke noget helt andet, end det de siger. Og det kan selvfølgelig godt være. Det kan man jo selvfølgelig ikke. Men vil du så sige, at der så ikke er nogen fordomme om sexlegetøj og sexlegetøjsbutikker? Altså, det vil der jo altid være. Det tror jeg vil tage mange år, før de vil blive aflevet. Men hvis man bare ser på sådan et land som for eksempel Tyskland, det er jo lige ved siden af os, der er de jo meget mere frigjort omkring det her. Det er de faktisk også både Sverige og Norge. Okay. Der er de også meget mere frigivet. Altså, jeg tror, vi danskere, så siden vi var de der, altså vi har den der fortælling om, vi var de første med pornoen og ditten og datten. Altså jeg tror, at danskerne var meget sådan åben. Jamen det er vi jo også, men Tyskland er jo endnu mere. Der ligger jo sexshops på hvert et hjørne næsten. Og de er meget mere sådan, jamen det ved jeg ikke, de tør meget mere på en eller anden måde. Og både i Sverige og Norge, der er de altså også sådan lidt mere. Ja. Nu snakker vi jo om det her med fordomme, om hvad folk de måske har, og i hvert fald også, jeg kan jo tage udgangspunkt i, hvad jeg selv har af fordomme. Når jeg tænker på sådan noget som sexlegetøj, så tænker jeg automatisk, at det har noget med kvinder at gøre, at det egentlig kun er beregnet til kvinder og fremstillet til kvinder, og det kun er kvinder, der køber det. Er det rigtigt forstået? Nej, men når det så er sagt, så findes der jo ufattelig meget til kvinder, som i vanvittigt meget. Men du er slet ikke den eneste, for der er rigtig mange mænd, der kommer ind. Har jeg overhovedet noget til mænd? Men der er jo både, altså selvfølgelig er der jo Fleshlight, som er det mest solgte produkt til mænd. Men det er måske ikke lige sådan så charmerende at tage med ind i dobbeltsengen.
Prøv lige, for de uindvidede. Ja. Hvad er en flashlight? En flashlight, der er måske også mange, der kender den under en pocket pussy. Altså, det er jo en kunstig, fremstillet kønsorgan for en kvinde, hvis man skal sige det på en pæn måde, ikke? Og mange af dem findes jo både sådan vaginal og anal udgave. Og så er det jo bare lavet i sådan real skin materiale, så det både ligner og føles som den ægte vare. Okay. Ikke? Ja, så det også skal bruges til onani, jo, ikke? Ja. Er det kun mænd, der bruger det, eller bruger man det så også som par? Altså, det er der sikkert nogen. Det kan være nogen, der tænder på. Ja. Okay. Det har jeg faktisk en kammerat, der gør. Hvor hans kone, nu nævner jeg selvfølgelig ikke, hvem det er. Nej, det er helt så tænker jeg også, at han slår mig ihjel. Men det tænder hun faktisk på. Det er lidt sjovt. Nu når jeg lige kigger rundt i det her lokale her, er det sådan, der står et billede af en kvinde derovre, der holder sig noget imellem hænderne, der står Elsa Jean på. Er det det er fordi, ja, det er det. Men det er jo fordi, det er noget, der hedder Flashlight Girls. Og Flashlight Girls, de er pornostjerner. De er jo pornostjerner alle sammen. Altså alle dem der på billederne der, det er... Ja, det er pornostjerner. Og de har fået støbt deres vagina. Nå, det kan. Ja. Og så har de lavet flashlighten ud fra den, så den er fuldstændig støbt efter dem. Okay, så når jeg kigger rundt på Janice Griffiths og Kiss at Sins og Elsa Jean, så er det simpelthen, det er dem, jeg kan købe, altså det. former af dem. Ja, så kan du lige se en pornofilm med dem. Og så. Okay, det er jo meget, praktisk. Okay, så føler man måske endnu mere, man er... ja. Så det er altså det er sådan noget, som mænd, de køber hos jer, primært? Det er det. Okay. Det er det. Og så på den måde skal man sige, altså sexlegetøj, det er ikke kun for kvinder, det er altså også for det er også for mænd. Men altså, der er jo selvfølgelig også noget som en penisring, som mange nok også kender, både med og uden vibrator. Og så er der også noget, der hedder en penisvibrator. Okay. Som faktisk er en vibrator til mænd. Og hvis det er, at man ikke lige er så analforskrækket, så findes der jo også en prostatavibrator. Okay. Der er så mange spørgsmål til det her, som jeg har på tungen, men jeg tænker, umiddelbart så kan vi kan jo sige den her podcast her, altså der kan vi tage alle de her forskellige produkter, emner du kommer ind på her, den kan vi jo tage løbende i løbet af de forskellige afsnit, så vi kan gå lidt mere i dybden med flashlight og prostataring, som du siger, og sådan noget, så for at få uddybet lidt, så jeg tænker, jeg vil ikke hænge mig for meget i alle de her forskellige produkter. Men ligesom jeg skriver dem ned bagud, så kommer vi ind på dem senere. Ja. Så kan I lytte også blive lidt klogere på det hele. Nå, men så har jeg en anden fordom så til gengæld, for nu siger du så, at mænd, de kan godt lide at købe flashlights, og det er måske noget, man bruger typisk selv, ikke også? Som en enlig mand. Så er sådan noget sexlegetøj generelt set, er det sådan noget for ensomme mennesker? Nej, overhovedet ikke. Man kan jo sagtens bruge det sammen som par. Ja, nu fortalte jeg selvfølgelig også lige den historie der med min kammerat, men ellers er der jo sådan noget som for eksempel en penisring eller en penisvibrator, man sagtens skal bruge sammen. Og nu den her prostatavibrator, det er jo også noget, man kan bruge under sex. Så får man faktisk bare en endnu mere sådan intens orgasme. Så hvis manden han, altså, nu ved jeg ikke, hvordan man bruger den, men hvis han bruger den, så er det federe for ham. Ja, det er det. Altså, en prostatavibrator er jo en vibrator, der stimulerer analt på en mand. Så altså en form for dildo til mænd? Nej, det vil jeg faktisk. Det ligner sådan en lille faktisk. Okay. Ja. Okay, ja. Anyway, det, som sagt, vi vender tilbage til de her forskellige produkter, så vi kan gå meget mere i dybden med det med tiden. Ja. Godt nok, så sexlegetøj, det er heller ikke bare for ensomme mænd og kvinder. Det er også for par, der gerne vil hygge sig lidt med. Ja, og der er jo også masser af bondage-udstyr jo, ikke? Hvis det nu ikke lige skal være decideret sexlegetøj. Så har jeg så en anden fordom, som jeg har hørt folk snakke om, som jeg også selv har tænkt på. Og det er det her med, okay, så sexlegetøj, det er noget, der giver utrolig nydelse. Du oplever nogle vilde ting, måske mere, end du bare kunne gøre ved hjælp af din egen håndkraft. Men kan man så også blive mere og mere afhængig af det, og også mere og mere, måske endda resistent? Altså kan man gå tilbage, efter man har prøvet sexlegetøj, til bare det her normale, kedelige sex? Jeg tror faktisk, at det er både sådan ja og nej, fordi det er jo selvfølgelig klart, det gør man. Man vender sig jo til det, men det er jo også klart, altså, hvis man har prøvet sådan det bedste, så går man jo ikke, så går man jo ikke ned, vel? Så går man jo ikke tilbage, det gør man jo ikke. Men så kan man jo selvfølgelig få mange forskellige slags, og så er der jo en masse forskellige andre ting, man kan
man kan prøve, så udvider man så jo bare sit sortiment. Det er også sådan, det jeg oplever, at hvis man først har købt, lad os sige, sin første vibrator, så 9 ud af 10, de kommer igen og køber noget mere. Fordi så skal de lige have en anden form, eller noget helt andet, eller så prøver de lige med det her bondage, eller nogle stimulerende cremer, eller så man får en endnu bedre orgasme. Altså man kan jo hele tiden videreudvikle på det, ikke? Men er det så, okay, kan man så ikke også sige sådan en lille advarsel til folk derude? Lad være med at prøve det, fordi I bliver bare afhængige, og I skal have mere og mere. I bliver ruineret, og I kommer til at miste alt normalt sexlyst. Nej, fordi det gør man jo heller ikke. Det er jo ikke fordi, at man mister noget på det. Men altså, det vil jo være det samme, som hvis at man går ned i Føtex og blander noget slik, så tænker man jo, kæft, det smager mega godt. Så det er jo ikke sådan, man tænker, nej, nu bliver jeg jo nødt til at købe det resten af livet. Men det vil man jo alligevel jo. Ja. Ikke? Fordi man, altså, så man kan lige der er jo noget inde i en, som tænker, ej, hvor fedt. Det her, det giver mig et eller andet. Og det giver mig jo en masse glæde. Altså, det giver jo en masse sådan endorfiner. Ligesom man får, når man spiser slik, for eksempel. Ikke? Ja, okay. Ja, så bare fordi du har spist et stykke slik, så betyder det ikke, at du aldrig kan spise det igen. Nej, overhovedet ikke. Og det samme med sexlegetøj. Fuldstændig. Okay. Må jeg så spørge, det her er en anden fordom. Hvis man går ud som et par og køber sexlegetøj, så er det egentlig en måde at komme med en falliterklæring og sige, vi kan ikke finde ud af sex længere, så nu har vi brug for noget til at hjælpe os. Ja, det er der nogen, der tænker. Men jeg vil faktisk sige, at der er sindssygt mange, du ved, der lige har fundet hinanden, og så, ej, hvor fedt, vi deler den samme passion omkring sexlegetøj, eller vi har aldrig prøvet sexlegetøj, nu skal vi prøve det sammen. Men så tror jeg, vi er lidt tilbage til det der igen med, at hvorfor skal man udelukke noget? Og hvad nu, at man kan gøre det endnu bedre? Hvad hvis man kan få en endnu bedre oplevelse sammen? Kunne det så ikke være fedt? Okay. Det tvivler jeg på, at der er nogen, der vil svare nej til. Er det for sent at komme i gang med brug af sexlegetøj? Nu siger du, at det er sådan, altså, man hører om nye par, der ligesom går sammen og finder noget sexlegetøj. Men kan man godt, hvis man nu har været i et ægteskab i 50 år, kan man så godt gå ud og købe noget sexlegetøj, uden at det hele falder fra hinanden? Det kan man da sagtens. Og det er lidt sjovt, du siger det, for faktisk, hvis man nu lige skulle se på sådan noget som svingermiljøet, så er der altså rigtig mange svingere, som er i den ældre generation. Okay. Ja, og det er egentlig sådan lidt sjovt. Det troede jeg nemlig heller ikke, men det er der. Det er faktisk størstedelen af alle sådan svingere, eller der går i en svingerklub, de er sådan 50 plus. Okay. Og det er ren nysgerrighed. Hvor ved du det fra? Eller sådan, hvilken erfaring har du med svingerklubber? Jamen det er selvfølgelig, fordi vi selv har en sexbiograf og en svingerklub, men og så hører man jo noget fra dem. Okay, altså jeg har aldrig selv været i en svingerklub. Men altså så selve, altså alt er tys. Sexlegetøjsbutikken, det er ikke bare en sexlegetøjsbutik. I har også... Ja, men det er 2 virksomheder. Så. Okay. Men altså, så hvis man lige går rundt om hjørnet heroppe, så er det yes. Og der er din erfaring så, at folk, der dukker op til sådan noget som for eksempel svingerklubber, det er primært ældre mennesker. Ja, men det er jo også fordi, at der er jo mange, der også handler inden ved os, som der selvfølgelig... Altså nu snakker jeg jo med rigtig mange mennesker, og måske er også god til lige at få nogle private ting ud af folk. Men der er der også mange, der fortæller omkring deres sexliv, og for eksempel også alt med svingerklubber og sådan noget. Så der hører jeg jo rigtig mange ting. Og så kender jeg også, altså jeg har faktisk arbejdet sammen med en, og hun er 65, og hun gik også i en svingerklub. Okay, og det er sammen med hendes mand har gjort det i mange år. Ja. Så derfor så ved jeg det. Jeg har også haft nogle veninder, der gik i svingerklubber, som jeg ved det fra. Hvorfor tror du, det er sådan? Altså, hvorfor tror du, det er lidt mere ældre mennesker end yngre mennesker, der går i svingerklub og er så frie omkring det? Fordi de er mere frigjorte. Men altså, det er man er sgu ikke sådan... Altså, det kan jeg da også godt selv mærke, at nu ældre man bliver, nu, så er der ikke så mange ting, der sådan chokerer en. Og så er man ikke sådan... Det ved jeg ikke, jeg ved, at privatperson, det er måske så meget... det er måske lidt mærkeligt ord at bruge, men... jeg tror ikke, at man har så mange fordomme, som man havde, da man var yngre, og man måske heller ikke lige så genert, som man var, da man var yngre. Det kan jeg da i hvert fald, altså det kan jeg da også mærke, og nu har jeg også mange veninder, som er både 10 og 15 år ældre end mig, og det kan jeg tydeligt mærke også på dem, altså de ser sex på en anden måde.
Ja, okay. Hvor der er jo også selv sådan meget privat, og det gør man ikke ved, først når man lige har mødt en fyr og sådan noget. Men jeg har heller aldrig haft sådan et one night stand for eksempel, eller gået hjem med en fra byen. Men det kan jeg godt mærke, det ved jeg ikke, det tager det så lidt mere lidt på. Ja. Så jeg tror også, det er derfor, at så er man ikke lige så genert mere. Så er man ikke lige så flov over sin krop. Så har man ikke lige så mange kritiske punkter på sig selv, som man måske havde, da man var yngre. Nu var du lige selv inde på det, en form for fordom også, som jeg tænker, vi lige kan tage fat i. Men simpelthen det her med, hvor du beskriver dig selv og siger, hvem du er, dit sexliv. Altså du får det til ud, som om du ikke er en, der swinger omkring dagen lang og er på one night stands og går i udfordrende tøj dagen lang. Nej, det er jeg ikke, og det har jeg aldrig været. Faktisk. Nej, det er faktisk det er noget, jeg tænker rigtig meget over, hvad man udstråler. Ja, og nu kommer jeg jo selv fra fitnessmiljøet, og jeg har stillet op rigtig mange gange, og har jo selvfølgelig også meget min egen private Instagram-profil, handler selvfølgelig rigtig meget om træning, og formbilleder og alle de her ting, så selvfølgelig står man jo også i nærmest ingen tøj, for det gør du jo også på en scene, men jeg føler ikke, at jeg signalerer noget, og jeg har heller aldrig fået nogen kommentarer på, at det har haft en seksuel undertone. For det er bare noget, jeg tænker rigtig meget over, og det er også noget, jeg tænker rigtig meget over i både min dagligdag, men også hvis jeg er i byen. Nu har jeg så en kæreste, men også de tidspunkter, hvor jeg ikke har haft en kæreste, der er jeg ikke lige typen, der går udfordrende klædt og snakker med alle mulige, og jamen, det ved jeg ikke, det er bare ikke lige mig. Ja, nu kan jeg jo også se, at når jeg lige mødte dine andre medarbejdere her, så det er vel ikke, fordi de ligefrem ligner nogen. Altså, de er klædt i læder fra top til to, og ligner ikke en dominatrix. Altså, det er helt almindelige mennesker, der står bag disken deroppe. Ja, det er det. Og det føler jeg også bare, det bliver nødt til at være. Altså, jeg kunne ikke finde på at ansætte en, der så sådan derud, og jeg får altså nogle ansøgninger en gang imellem. Jeg får faktisk tit ansøgninger. Og der er det rigtig meget sådan nogen med mørk make-up og lidt goth-agtig, eller nogen, som at der går sådan meget udfordrende klædt, der gerne vil have et job her, men det kunne jeg bare ikke finde på, fordi det er ikke det image, jeg gerne vil signalere. Men så er der vel også en eller anden fordom, der måske trods selv er lidt rigtig. Altså det her med, at det kan godt være, at måske ikke lige hos jer og jeres ansatte, hvordan I ser ud, men der er måske mange derude, som der er de der goth-typer, som dominatrix og jeg ved ikke hvad, altså de findes derude, de typer der. 100%, og det tror jeg, altså 100%, det tror jeg også, at jeg har da selv været i en sexshop også, der har set sådan der ud. Ja. Men jeg synes bare, at det er et forkert signal at sende, fordi så bibevarer du jo de her fordomme, og så indskrænker du også din kundegruppe. Ja. Fordi alle kan jo bruge sexlegetøj. Det er jo ikke kun dem, der har en eller anden fuldstændig sindssyg pornofantasi, der bruger sexlegetøj langt fra. Den gruppe er faktisk meget, meget lille. Okay, men det er vel egentlig også et godt overordnet budskab at have. Måske egentlig også budskabet med den her podcast, det er, at sexlegetøj, det er for alle. Altså der er ikke nogen bestemt type, og det er måske også det, vi gerne vil gøre op med den her podcast. Simpelthen at sige, det er for alle. Og hvis du lytter til den her podcast, hvis du lytter til de mange næste afsnit, der kommer, så dykker vi ned i de forskellige aspekter af sexlegetøj, går i dybden med det, forklarer, hvordan det bliver brugt på en mest optimal måde. Generelt set går i dybden med, hvordan man får et bedre og sundere sexliv. Inden vi lige runder alt det her af med de her klassiske fordomme, som du bliver konfronteret med, kan jeg så ikke slutte af med at spørge dig, hvad for en overordnet fordom vil du gerne gøre op med? Eller rettere sagt, formålet med den her podcast her, hvad er det, der skal komme til livs? Jamen, det er jo, at sexlegetøj er for alle mennesker. Og man skal ikke proppes ind i en kategori, og man skal ikke have det dårligt med det. Og man skal slet ikke tænke, at man, skulle til at sige, at jeg er med i en pornofilm, men der er nemlig mange, sådan også i en lidt ældre generation, der måske aldrig har prøvet det før. Særligt også min mor, for lige at tage den. Hun er jo næsten helt flov over det, ikke? Altså flov over at snakke om sexlegetøj? Ja, 100%. Men hun er sådan den eneste, der nogensinde har haft en fordom omkring det. Nå. Og det er jo nok også, fordi hun er totalt uviden omkring det. Og det er det, jeg tror, at dem, der har fordomme omkring sexlegetøj, og at man er en bestemt type, hvis man bruger det, det er dem, der ikke ved noget om det. For jeg tror, at fordommen kommer af uvidenhed.
Og det gad jeg bare godt, at man kunne få aflivet lidt. At det er altså ikke fordi, at man er nymfoman, eller har et kedeligt sexliv, eller noget som helst. Det er jo ikke derfor, at man skal bruge sexlegetøj overhovedet. Nej. Og der skal ikke være noget skam over det. Det gad jeg bare godt, at man kunne få aflivet. Så lad os prøve at gøre det med de her næste mange afsnit, der kommer af vores podcast Slut med Tabu. I den her del af podcasten, der har vi tænkt, at det kunne være fedt, hvis lytterne, jer der lytter med derude, I kom med nogle spørgsmål, som vi kunne svare på. Eller det vil sige, jeg kan nok ikke rigtig svare på noget, for jeg ved ikke en disse om alt det her. Men Pernille, du ved en del mere om sexlegetøj, og ja, lad mig bare sige det som det er, brugen af sexlegetøj også. Ja. Så det vi tænker, det er, at vi vil gerne være åbne i den her podcast. Vi vil gerne tage imod spørgsmål fra jer lyttere. Så i takt med, at der kommer flere afsnit ud, jamen, så vil vi også samle til bunke med de spørgsmål, der nu kommer. I kan sende spørgsmål anonymt selvfølgelig. Vi vil læse dem op i podcasten. Det bliver anonymt. Og svare på de her spørgsmål, så I derude kan blive lidt klogere på sexlegetøj og brugen af sexlegetøj. Så hvis svaret er spørgsmål, især til dig, Pernille, jamen så hvad for en mail skal de så sende de spørgsmål til? Jamen, hvis de bare sender det til kontakt@altatysk.dk, og det er også den mail, der står inde på hjemmesiden, og så meget gerne lige mærke det op i emnefeltet Slut med Tabu. Så jeg ligesom ved, at det har et spørgsmål omkring podcasten at gøre. Og selvfølgelig, der bliver ikke nævnt nogen navn. Nej, det er meget godt at sige det. Så vi samler til bunke, og så på et tidspunkt så får vi læst nogle spørgsmål op, hvis der kommer nogen ind. Det håber vi på. Nu får vi at se. Her inden vi afrunder den her afsnit her, så tænker jeg, at vi lige kan høre egentlig, hvad det er, der sker. Måske ikke så meget i mit liv, for det er ikke så interessant som sådan, men måske mere i dit liv, Pernille, og i sexlegetøjsbetingens liv også. Har I noget under opsejling? Ja, altså vi har jo en julekalender, der er lige her på trapperne, og det er jo nemlig sådan en lidt mere sober måde at komme ind på det her med sexlegetøj på, fordi du kan jo ikke rigtig se, hvad det er. Og det er en julegave, eller hvad hedder det, en julekalender fra Satisfyer, hvor der faktisk er produkter for lige knap 7.000 i, men den koster så kun 1.099. Og den kan man selvfølgelig købe i vores butik og online. Og så har vi faktisk en lille ting, som også er lige på trapperne. Det er, at man kan købe den på Volt. Altså sexlegetøjs julekalenderen? Ja. Er der så et Volt-bud, der kommer ud med den til dig? Ja, det er der. Vi har lige indgået et samarbejde med Volt omkring den her julekalender. Ja. Også fordi den er lidt mere sober. Okay. Så det bliver spændende. Men så kommer de der Volt-bud så ud med deres store tasker og lyner ned, og så trækker de lige en masse sexlegetøj ud? Ja, eller kun julekalenderen. Ja. Vi har lavet en aftale på julekalenderen, fordi den også igen, den er meget sober, den henvender sig til alle. Ikke? Ja. Det tror jeg derfor, at julekalenderen er altid bare et hit. Fordi så føler man måske ikke på samme måde, at man går ind og køber en dildo, fordi den er pakket pænt ind, ikke? Ja, okay. Det var ret sjovt at modtage. Prøv lige at forestille dig, hvis der kommer et Volt-bud op til din dør, og han er byttet rundt på et ting. Så i stedet for at få en eller anden pizza, så får du lige sexlegetøj stukket i hånden. Ja, men så kan du bestille det samtidig jo, ikke? Altså, nå, det er ret smart, så er man lige både liderlig og sulten. Ja, det lyder som en god fredag aften der. Fedt. Okay, det lyder godt. Det skal der lige holde øje med de næste Volt-bud, der kommer cyklende rundt i byen her i fremtiden. Jeg tænker også med det, så kan vi afslutte for det første afsnit her af podcasten Slut med Tabu. Som sagt, vores formål det er simpelthen at hjælpe lytterne med et sundere sexliv og få gjort op med nogle af de fordomme, der er derude. I fremtiden så vil vi komme ind, gå lidt mere specifikt ned i nogle emner, tag dem hen ad vejen, gør det nemt, gør det lidt forståeligt for folk. Du skal forvente, at der kommer et nyt afsnit hver fredag. Det lander i dit podcast feed. Så hvis du har en podcast-app liggende på din mobil, og det har du formentlig, for det har alle folk i dag, så kan du bare gå ind og søge efter Slut med Tabu, gå ind og abonnere derinde, og så vil du automatisk få podcasten direkte ind på din mobil fremover. Og så ved jeg ikke, om der er meget andet at sige, at vi snakkes ved. Ja. Tak for i dag.